men er det ikke lille Hugo, som kommer der? Jungledyret Hugo. En ond bil, der prøvede at slå mig ihjel, men jeg kastede mig lynhurtigt til siden, som jeg... Professor Strix, hvad er det for et dyr? Dyr er det eneste af sin slags. Derfor vil jeg bruge det til et videnskabeligt eksperiment. Det er alt for farligt. Bare rolig. Jungledyr klarer sig altid. Tænk på, hvor mange zoologiske haver, der vil betale en formue for at eje et eksemplar af verdens sjældneste dyr. Men først må jeg vide, hvad der er inde i dyret, så jeg bliver nødt til at skære det op. Hvad for noget? Men jeg skal nok sy det pænt sammen igen. Jungledyret er jo temmelig vildt. Hugo er tilbage. De rendte rundt om hjørnet. Her er jungledyret. Endnu mere fræk. Skal jeg måske tisse på dig med mit dødeligt giftige tis? Endnu mere flabet. Er det mit verdens sjældneste dyr? Og endnu mere fri. Hvorfor kan du egentlig ikke være lidt mere forsigtig? Lige fra jeg mødte dig første gang, har du altid rodet dig ud i en masse farlige ting. Hold da kæft, hvor ser du kedelig ud, mand. Hvad er det, der plager dig, mand? Jeg savner Rita. Hvem er så det? Min bedste ven, men hende ser jeg nok aldrig mere. Jamen, jeg er jo ikke din mor, lille ven. Nøglen? Hvad er det? Det er sådan en lille dims, som man stikker ind i låsen. I måsen. Det er da ulækkert. Vulle, vulle, var, var. Kilde, kilde, klap, klap. Vulle, vulle, var, var. Vulle, vulle, var. Fræk, flabet og fri. Det er vores yndlingsmelodi.